Kan vi lige se igen? Vi skal lige se det igen. Jeg er ligesom en fuld mand. Jeg går nu bare lidt igen. Går du lidt igen, ikke? Hvor er dog? Hvor er dog, Malina? Hvor er dog? Hvor er dog? It's always the left. It looks like one part is heavier. Yeah. How it works with the legs, yes. Oh.